Vi skal skifte over til forskerperspektivet, og veldig kjekt å ha med Signe Rima Sørensen, som forskningsleder i SINTEF. Hun jobber mye med hybrid kunstig intelligens, forklarbar KI, kombinasjon av maskinlæring og optimalisering. Hun også co-director i Forskningssenter AI for Decisions, utrolig spennende tema som skjer der. Og målet med AI for Decisions er å utvikle KI som kan gi bedre beslutningsstøtte i krevende situasjoner. Og med det tenker jeg, Signe, scenen din. Tusind tak. Når jeg nu har blitt bedt om at tage forskerperspektivet, så tænker jeg som forsker, der starter vi altid med at tage udgangspunkt i nogle forskningsspørgsmål. Så jeg har laget nogle forskningsspørgsmål, vi kan tage tag i. Det første, det er, hvad er kunstig intelligens? Det næste, det er, hvorfor lager min kunstig intelligens ikke kaffe? Eller hvorfor den ikke styrer energisystemet? Og det sidste, det er, hvor er KI på vej? Det første spørgsmålet, det har et sådan vældig faktuelt svar. EU har laget en definition af, hvad kunstig intelligens er. Kort sagt, så er det et KI-system er et maskinbaseret system, som kan operere autonomt, som kan tilpasse sig, som tolker input-data til at producere et output. Her kommer vores første udfordring. Det her er en vældig, vældig bred definition. Så det er ikke sikkert, at når jeg siger kunstig intelligens, at jeg mener det samme, som når Bente siger kunstig intelligens. Jeg kan godt tænke, at vi mener lidt forskellige ting. Og det er lidt af hele den her diskussionen vanskelig. Det skal vi prøve at rydde lidt op i. Og så følte jeg et vist pres for at vise den her figur, som også var i invitationen. Det er min håndtegning. Jeg har laget den helt selv, uden brug af kunstig intelligens. Og for eksempel så dækker kunstig intelligens hele vejen fra datasøgen. Det at vi bruger billedgenkending til at åbne iPad og telefon. Robotter, autonome robotter, som kører rundt. Eller ruteplanlægning, optimering. Jeg brugte Google Maps for at komme hit. Det er alt sammen under kunstig intelligens. Det er alt sammen teknologier, som matcher ned i den her bøtte, vi kaster det hele ned i. Efter ChatGPT, så snakker alle stort set bare om sprogmodeller, når vi snakker om kunstig intelligens. Men der er mye mere, og jeg tror ikke, vi er færdige med at udnytte potentialet i de andre. Og så kommer jeg tilbage til om lidt. Jeg tror, der er lidt med, hvordan de her teknologier spiller sammen, som vi er langt fra færdige med at udnytte. Nu ved vi, hvad kunstig intelligens er. Lidt tilbage til det etterpå. Men det næste spørgsmål, hvorfor lager min KI ikke kaffe? Det er faktisk ganske enkelt at besvare. Jeg er ikke vældig glad i kaffe. Jeg drikker det nogle gange, men det ville ikke være det første, som ligesom kom til mig, at den skulle gøre for mig, hvis den skulle hjælpe mig. Så det var enkelt at besvare. Jeg er mye mere interesseret i, hvorfor den ikke styrer energisystemet. Hvorfor er det ikke KI, som har kontrol på energisystemet, hvis den kan alt det, vi tror, den kan? Og så kan vi gå tilbage til den her. Fordi lidt af svaret findes her. Lidt af svaret er, at den her figur, der står ikke virkelighedens verden nogen steder på den her figur. Vi mangler koblingen mellem det, som sker inde i den her, inde i iPhone'en på internettet, og det, som faktisk er den fysiske verden. Vi har lidt kanskje på robotterne, men robotterne de sliter faktisk lidt. En chatbot, ChatGPT, den kan hverken mærke tyngdekraften. Prøv at have en dialog med ChatGPT om tyngdekraft. Den vil give dig alle skolebog-eksemplerne, og så vil den fejle totalt, for den har ikke nogen forståelse af tyngdekraften. Den kan heller ikke lugte, om en mango er klar, eller om du holder på at svige middagsmaden. Den kan ikke se verden. Den har ikke nogen forbindelse til virkelighedens verden. Og den har kun den information, eller den kontekst, vi enten giver den via tekstfeltet, eller det den selv kan søge op i en database. Og så håber jeg, at Jon Markus om et øjeblik vil sige noget om, hvordan de forsøger i Cognite at koble sammen sensordata og chatbots, så vi får noget, som kanskje ligner på en forståelse af virkelighedens verden. Men vi har faktisk et mye større problem end det. Og det er, at virkelighedens verden, den ser ud noget sådan, som det her. Virkelighedens verden, den er kompliceret. Den er bygget over tid.
den er ikke rigtig forberedt på chatbots eller kunstig intelligens. Så det er det her, vi må forholde os til i virkelighedens verden. Den snakker ikke i ord. Den snakker i spænding og strøm. Og den har sandsynligvis ikke nogen sensor, der hvor vi egentlig ønsker at have information, hvis vi skal lade kunstig intelligens styre. Og der hvor vi har sensordata, der er sensordata, det er noget rot. Der er sensorfejl, der er drift, og sensor måler faktisk ikke altid det, vi er interesseret i. Jeg har jobbet med Elkem. Elkem, de producerer silicium. De har ovne, som er flere tusind grader varme. Du kan ikke bare lægge en sensor op i ovnen, men det er temperaturen, som er styrende for processen. Så hvis vi skal styre den proces, så må vi have en måde at tolke temperaturen ind i ovnen, som ikke er afhængig af, at vi putter en sensor ind i ovnen. Så derfor er vi ligesom, vi har hele tiden et abstraktionsniveau fra virkeligheden, som algoritmen skal forholde sig til. Vi kan tage et andet eksempel her. Det her det er en transformer, og her snakker jeg ikke om transformer som KI-arkitekturen transformer, den som er T'en i ChatGPT. Her der snakker jeg om sådan en fysisk enhed, som står ude i netsystemet og sørger for, at vi har den rigtige spænding i strømmen, som kommer ud af væggen. Indeni, der har de her transformer, de har sådan en papirisolation, og den degraderer ved høje varme, og den degraderer jo, altså så varmehistorien i den her transformer, den har noget at sige for, hvor mye strøm vi kan sende igennem transformeren i fremtiden. Så hvis den her den bliver varm lidt for ofte, så på et eller andet tidspunkt, så vil den brænde af. Og det her det er de store transmissionstransformer, og Statnet de bliver så lej sig, når de brænder af. De koster et par millioner for en sådan, og så er der ganske lang leveringstid. Og vi kan jo bruge databaserede modeller til at sige noget om, hvad er temperaturen inde i den her. Så nu vil jeg bare for at sige det helt tydeligt, nu vil jeg på den delen af kunstig intelligens, som ikke har med sprogmodeller at gøre, men med maskinlæring. Vi lærer noget om det fysiske system. Men vi kan bruge modeller til at sige noget om, hvordan temperaturen vil være fremover i tiden. Og så kan vi drifte. Eller det, vi kan holde os vældig konservativt under. Altså hvis vi ved, at heroppe bliver det problematisk op ved den første linje, så kan vi bare holde os konservativt godt under den. Men så udnytter vi jo ikke hele kapaciteten i transformeren. Det betyder, så må vi have overkapacitet i systemet, og det er også vældig dyrt. Her kommer udfordringen. Hvis vi skal gøre det her med data, så er lidt af problemet, at det her det er sådan cirka der, vi har data. For der er jo ikke nogen, som har lyst til at eksperimentere tæt på grænsen. Så vi har ikke noget data, som er tæt på grænsen. Og det betyder jo, at modellen, vi træner på data, den vil altid prædikere, at vi holder os under grænsen, for modellen har ikke set noget andet. Men hvis vi ønsker, at vi skal bruge modellen til at bevæge os tættere på grænsen, for vi ønsker, at vi skal udnytte systemet mere. Vi vil tættere på grænsen. Jo tættere vi kommer på grænsen, jo vigtigere er det, at modellen er præcis og faktisk prædikerer det, som sker. For ellers, så brænder vi transformeren af. Så spørges det, kan vi da bruge kunstig intelligens i det hele taget? Fordi vi har jo bare den data, vi har, og vi kan selvfølgelig gå ind og samle nye data, men jeg er ikke sikker på, at Statnet har lyst til at brænde vældig mange af transformerne af i processen. Hvad må vi så gøre? Hvad kan vi så gøre? Hvis vi ikke har noget data i det hele taget, så er kunstig intelligens en dårlig idé. Bare lad os slå det fast. Kunstig intelligens kræver data. Det kræver data til træning, og det kræver data i operationaliseringen. Det er meget kedeligt at have en samtale med ChatGPT, hvis du ikke taster noget ind i boksen. Hvis du ikke giver den noget input, så får du heller ikke noget output. Så vi trænger data. Hvis du ikke har noget data, så glem kunstig intelligens. Det er ikke magi. Men hvis vi nu har, som i det her tilfælde, vi har noget data, der er bare kanskje ikke, den er relevant, men den er kanskje ikke helt tilstrækkelig, så kan vi supplere med kundskab. Fordi vældig mange af de her systemer, og specielt når vi snakker infrastruktur, vi ved jo masser om de her systemer. Vi har en masse kundskab. Det her det er et faktablad om en transformer. Ikke den, som var på billedet, men en tilfældig anden transformer. Men vi har massevis af specifikation af de her fysiske detaljer.
Det kan vi fortælle modellen. Vi kan også fortælle modellen, sådan en transformer det er faktisk ganske enkelt at skrive op ligningen for, hvordan den øger og sænker temperaturen. Så vi kan skrive op ligningen. Hvis jeg kendte alle detaljer om alle transformer, så kunne jeg skrive op alle ligningerne, og det ville tage mig resten af livet mit, sikkert. Så det ønsker jeg ikke at gøre. Så jeg ønsker vældig, at vi skal bruge kunstig intelligens til at hjælpe os. Men jeg tænker, at vi kan godt give den information, vi har til den kunstige intelligens. Og det må vi så finde bra måder at gøre på, og det jobber vi med at gøre ned på algoritmeniveau. Og det bringer os jo lidt sådan til det sidste spørgsmål om, hvor går kunstig intelligens? Hvor er vi på vej hen? Og som forsker så forventes jeg også at sige noget om det, som kommer i fremtiden. Nu er lidt af udfordringen med kunstig intelligens, at mesteparten af udviklingen sker faktisk ikke. Det kommer faktisk ikke fra forskning. Mesteparten af udviklingen, vi ser nu, det kommer fra de store tech-selskaber. Så det at hænge på som forsker, og være den, som kan sige noget om, hvad som kommer, det er ganske krævende. Men jeg kan gøre et forsøg på at se det, som er ret rundt hjørnet, som Ben snakkede om, det med agenter. Vi er der næsten. Og så kan vi jo passe til den frem en gang til. Nu har jeg lagt den, så skal jeg overbruge den. Naivt forklart, så er agenter det bedste forsøg, vi har på at kombinere, og men ikke at koble til virkelighedens verden, men i alle fald at koble sammen flere af de her ulike teknologier ind i noget, som bliver et værktøj. Hvis vi starter her, en sådan chatbot, som var det ChatGPT kom med i 2022, da det først ligesom lancerede og fik stor opmærksomhed. Der har vi et menneske. Menneske snakker med sprogmodel. One-to-one. Så kan vi gå videre til at opgradere lidt til det, vi kalder en resonerende sprogmodel. Og det enkleste billede på en resonerende sprogmodel, det er i virkeligheden, at det er flere sprogmodeller, som snakker med hverandre. Så mennesker stiller spørgsmål til sprogmodel. Sprogmodel kommer med et svar, men i stedet for at give svaret tilbage, så sender sprogmodellen svaret til en anden sprogmodel og spørger, er det her et godt svar? Og så prater de lidt med hverandre, og så kommer de med et svar. Og i realiteten så trænger man ikke flere modeller, men det er ligesom et godt billede at have, at det er modeller, som snakker sammen. Næste stik, det er så agenterne. Og agenterne, der i tillæg, så giver vi alle de her sprogmodeller tilgang til en masse værktøj. Det kan være tilgang til at spørge i databaser. Der blev nævnt RAG før. RAG er allerede på vej ud, hvis jeg skal sige noget om, hvad som kommer. Der er faktisk OpenAI snakker mye om, hvordan man kan gøre det her endda mere effektivt. Det skal jeg diskutere etterpå. Men man giver dem tilgang til masse værktøjer. Det kan være databaser, det kan være, at vi giver dem tilgang til internet, det kan være, at vi giver dem tilgang til programmeringsværktøj, så de kan faktisk gøre ting selv. Og selvom det for brugeren virker helt likt, vi er jo stadig bare brugeren, som prater med en sprogmodel. Og så alt det, som sker på indsiden, det er vældig forskelligt. Og så skal vi være lidt opmærksom på i dag, der er der vældig mye, vi kalder agenter. Vældig ofte det, folk kalder en agent, det er i virkeligheden det, som er produktet af en agent. Det er det svar, den løsning, den er kommet op med til slut. Og den kan man, i nogle tilfælde er den et dynamisk system, og man lader den ændre sig over tid, men i vældig mange tilfælde er det et statisk system, som ikke ændrer sig over tid. Så dermed så er det produktet af agenten, og ikke egentlig selve agenten. Men det er sådan en teknisk detalje, og har ikke noget problem med, at folk kalder den agenter. Her skal man selvfølgelig kanskje også begynde at være lidt varsom med, hvad man giver den tilgang til. Hvad man lader den gøre. I bedste fald, så giver du den tilgang til alt på din egen laptop, og så kommer du tilbage, og så har den haft admin-rettigheder, og så har den slettet alt. Det er sådan bedste fald. Så kan man selv begynde at tænke, når man giver den tilgang til alle de her værktøjer, hvad den ellers kan finde på. Så der er lidt sådan en sikkerhed, vi bør tænke på her. Men agenter, det ændrer måden, vi jobber på som forskere. Og mye af det, jeg siger om, hvordan det ændrer måden, vi jobber på som forskere, det påvirker alle. Det er ikke unikt ved forskning. Automatiseret litteratursøg, der er ikke noget point i at sætte en student til at gøre et litteratursøg mere. Sådan for min skyld. Der er et point i, at studenten skal gøre det for at lære noget, men der er ikke noget point i, at jeg skal få dem til at gøre det, fordi jeg trænger litteraturstykket. Det kan jeg bare bede agenten om at gøre. De store konferencer som NeurIPS,
De tilbyder, at du kan sende ind dit paper før konferencen, og få en review report, og så kan du forbedre dit paper helt frem til du sender det ind. Du går for automatisk genereret et paper. Det kan du bare sætte koden til at gøre. Alle kan programmere. Det går kæmpefort at teste ting. Agenter kan resonere sig frem til matematiske beviser. I fjor så kom DeepMind med Alpha Evolve, som er designet til at generere matematiske beviser. Hvis vi så skal sige lidt om, hvor fort det går, så er Alpha Evolve og stort set uddateret. Det er bare at bruge ChatGPT, kan samme. Eller Claude, eller hvad man ellers er favorit af. Man kan faktisk gå så vidt som at spørge, er det ikke ved at være uddateret, at vi som forskere skriver artikler? Kanskje vi bare skal slutte med det? Kanskje vi bare skal give agenterne tilgang til repoet vort, hvor vi har siddet og programmeret, og så bare ligesom springe det laget med paperet over, og bare sige, her er det, jeg har gjort. Her er chatbotten, du kan bare selv spørge ind i det, jeg har gjort, hvad du er interesseret i. Så spørges vi, bliver vi så overflødige som forskere? Hvis jeg ikke skal gøre et litteraturstykke, jeg trænger ikke programmere, jeg trænger ikke gøre nogle ting, jeg trænger ikke skrive et paper selv, og der er jo ikke nogen, som kommer til at læse det, fordi man kan bare interagere direkte med forskningen med en. Er jeg færdig? Kanskje. Jeg vil nu sige, jeg skal snakke lidt teknisk nu. Jeg vil nu sige, jeg tror ikke, vi er færdige endnu. Fordi indtil videre, så er agenter vældig dårlige på at stille de gode spørgsmål. Agenter er kæmpe gode på at gøre ting, som er repetitivt, eller som kan formuleres som det, jeg kalder et struktureret problem. Det vil sige, min opgave som forsker flytter sig fra at gøre al programmeringen til i stedet at definere, hvad er det, jeg ønsker at finde ud af? Hvad er det, vi ønsker svaret på? Det er punkt 1. Og punkt 2 er, at jeg må definere, hvordan måler jeg, om svaret er godt. Om løsningen den kommer med at gå. For hvis jeg ikke definerer, om løsningen er god, så kan den heller ikke iterere på at forbedre en løsning. For det den egentlig gør, det er sådan en slags trial and error. En form for smart trial and error. Hvis vi tager resten af det, den gør, så jeg stiller en opgave. Den kommer med en masse forslag til løsninger. Så sender den de løsninger, eller først kommer den med et forslag til en prompt på at løse problemet. Så sender den prompten ind i et antal sprogmodeller, som kommer med hver sin løsning. Udfører løsningen med en masse forskellige værktøj. Evaluerer alle løsningerne i henhold til det mål, jeg har sat for succes. Lægger de gode løsninger i en database, og bruger de gode løsninger til at generere en ny prompt på, hvordan forbedrer jeg på mine løsninger. Men for at kunne gøre det, så er det så enormt vigtigt, at vi har det her mål for, at løsningen er god. Og det er mye enklere at beskrive, at løsningen er god, hvis jeg har et værktøj eller et program, og jeg siger, gør den her programvare raskere. Det er en mye enklere problemstilling, end hvis jeg siger, design mig, eller skriv mig en bra rapport. Altså, fordi målet på en bra rapport, hvad er det? Eller design et trafiksystem. Jamen, hvad er mit mål for det trafiksystem? Eller energisystem, for den sags skyld. Så det er enormt flink på strukturerede problemer, hvor vi kan måle, om det går bra, eller om det bliver bedre. Vældig dårlig på mere sådan diffuse problemstillinger. Og det betyder, at rollen den ændrer sig. Fordi akkurat som når jeg har studenter, eller for den sags skyld ansatte, som skal løse en opgave for mig, så må jeg være vældig specifik og sige, det er det her, jeg ønsker. Og det er sådan her, vi ser, om det er bra. Forventningsafklaring, tydelige instruktioner. Så flytter det min rolle fra at være vældig udførende. Tidligere ville jeg have programmeret selv, eller jeg ville have sagt til en student, nu ønsker jeg, at du skal programmere sådan her. Nu skal jeg være vældig sige, jamen, jeg skal dirigere, og jeg skal sige, hvad det er, jeg ønsker mig at få ud. Og så må du ordne alt det, som er på indsiden. Men så må jeg også kunne evaluere, om det, jeg får tilbage, er bra. Så vi må lære at slutte med micromanagement. Jeg skal kunne tåle at sige, jamen jeg forstår faktisk kanskje ikke koden, men jeg ved, jeg har været lur i den måde, jeg har sat op formuleringen, så jeg ved, at den gør det. Vi skal sny måden, vi tænker på.
Ja, så vi skal slutte med micromanagement, vi skal tænke rammeværk, vi skal tænke mål, vi skal tænke evaluering. Og så skal vi selvfølgelig tænke lidt på sikkerhed og begrænsninger. Og det er enorme muligheder, fordi vi må lære at stille opgaverne på den rigtige måde. Vi skal formulere det problem, vi ønsker løst, og vi skal formulere vores forventninger til løsningen. Vi skal beskrive, hvordan vi vil have løsningen evalueret. Og vi skal tænke på, hvilken information vi trænger for at løse problemet. Og om der er fare for, at vi gør noget, påvirker løsningen negativt ved måden, vi spørger på. Og på mange måder så bringer det her faktisk forskning tilbage til at være en renere form. Nu må man ikke længere være flink på at programmere for at drive med forskning, teknologisk forskning. Nu må man igen tilbage til at være kreativ og tænke de gode idéerne. Tænke ud af boksen. Og det gælder vældig mye, hvis man skal sætte ud i bedrifter. Vi må fokusere på de problemer, som skal løses. Vi må måle, vi må definere, hvordan vi måler succes, og hvordan vi sikrer, at vi har den rette information og de rette data til at kunne løse problemerne. Og jeg tror, det er det der, som må til, hvis vi skal klare at tage ud værdien fra kunstig intelligens.